hårdt. Kom så. Men hvorfor er det, du står så langt herovre? Ja, det gør du helt vildt. Kan du komme over? Nej, vel halvdel. Nej, jeg kan ikke være helt ude i haven. Men du står lige for den, Kerstin. Du kan stå helt ude i haven. Det går først, at jeg bare gør det. Nej, det er ikke sådan. Hvem er det, der er først? Er det mig, eller? Ja. Jeg lader bare det komme ind i lige her. Så er det slet ikke også. Okay. Der var der. Sådan der. Det er du kan undgå en frontspiller. Sådan der, lækker! Så undgår en frontspilleren. Sådan der, undgår man der. Jeg trækker ned sådan det målet svært. Hvad så med den? Ja. Hvad? Du kan hurtigt. Ja, det kan det da. Yeah! Hvad er det første parti? Kæft, hvor er det lækkert. Ja. Mette, hvad sker der? Lad os prøve at lave efter det. Vær klar. Ja, jeg er klar. Sådan, lækker. Okay. Det bliver lidt lidt, ja. Det kan jeg sige. Jeg ved ikke hvorfor. Se det, ikke? Nej. Se det, ikke? Godt med det. Nej! Hvad fanden er det? Det er mega irriterende. Kom nu, det er jo godt. Det er så vigtigt. Det er godt, det der. Det er lækkert. Det er sejt! Så er der bogen tilbage i spillet. Det er vigtigt, den her var. Det er der, du kan få et lille faktisk. Sådan med! Det er der klar ud. Det var jeg allerede. Ja. Hvordan lever den sgu her? Se. Ej! Den er altid lidt der. Vigtigt. Det er jo en dårlig hæpper. Det er mega uheldigt. Men jeg troede gerne, du ville have ro. Sådan med det! Ja, han tager den ikke. Han kan ikke tage den. Har vi ikke vundet? Nej, ikke mere. En mere, jeg kan godt lide, du siger det. Kom nu. Ej, hvad helvede? Når jeg ikke får serveret, så er det svært med. Ja! Kom nu, et point til, så står det lige. Ja, men nu går. Men er du klar, jeg vil få mig igen nu. Er vagt? Nej, det er det. Er det klar med? Ej, for helvede! Lækkert! Lækkert! Dude! Sådan der. Kom nu. Det rammer stolt, det kan man sgu da ikke, det der. Ej, det er fandme unfair, det der, mand.